Vi skal nu prøve at lave nogle eksperimenter med en kegle. Vi starter lige med, at vi skal sætte vores aksenode i størrelse. Så går de cirka fra 0 til 60. Så starter med at oprette 2 skyder. Den første, den går fra 5. Og så går den 25 med en tilvækst på 1. Den næste skyder, den går fra 0 til 360. Også her en tilvækst på 1. Så starter vi med at lave en cirkel ud for centrum og radius. Laver vi heroppe. Radius, den er A. Vi får noget cirkel her, og vi kan se, om det virker. Jep, det gør det. Så sætter vi lige op i størrelsen. Så skal vi have lavet et cirkeludsnit. Vi starter med at lave punkt herovre på cirkelperiferien. Går I ned og vælger at dreje om punkt. Kigger på punktet på centrum. Og siger, at nu vil vi gerne have drejet den B. Husk, det er vigtigt, at gradtegn også er med. Sådan. Så skal vi herover og vælge cirkeludsnit. Det er så forkert vej. Så centrum der, og så her. Så går vi lige op og skjuler vores cirkel, så vi kunne have vores cirkelbue her. Den måler vi længden på. Se, cirkelbuen hedder nu faktisk D, men længden herover hedder E, og det er vigtigt. Så går vi herned, og nu skal vi så finde ud, have fundet ud af at finde radius. Det gør vi ved at sige E divideret med 2 divideret med, og så kan vi gå herover og finde vores pi-tegn. Så får vi nu, at radius her, hvis vi skal lave en cirkel med den her cirkel, med længden her, er nu 1,26. Vi går nu ned og lave en ny cirkel, og vores radius er nu f. Sådan. Og I kan se, jo større vores cirkeludsnit her er, desto større bliver vores cirkel her. Vi skal nu have fundet vores højde på vores kegle. Det gør vi ved igen at gå herned. Og kvadratrod kan vi ikke skrive, men vi kan skrive SQRT, parentes. Og så ved vi vores sidelængde A, så den hedder A i anden, minus. Og så har vi vores radius, som var F, hedder F i anden. Trykker på Enter. Så får vi, at vores højde i vores kegle er H her. I det her tilfælde 685. Så går vi over til vis og til 3D-grafik. Og prøv lige igen. Vi har vores cirkel, vi kan lige gøre den lidt større her. Vis 3D-grafik. Ja, altså vi går op til vis 3D-grafik. Så får vi vores cirkel her. Op og vælger her udvide til pyramide eller kegle. Klikker på cirkel. Og det vi så udvider med, det er jo H. Det vi så H. Det er jo K. Og nu skal vi se om det virker. Det skulle gerne være sådan, at jo større, så tager jeg lige her på siden, så vi kan se noget. Jo større vores cirkelbue her er, desto mindre bliver vores kegle. Lad os se om det er rigtigt. Gør det. Og jo større bliver, desto mere rejser keglen sig op. Sådan. Nu mangler vi så lige
herover, at vi skal have rumfang på. Så vi siger rumfang. Og nu kan vi så undersøge, hvad der sker. Altså jo større cirkelbuen bliver, hvad sker der så med vores rumfang? Vi prøver. Når den bliver mindre, så bliver vores rumfang mindre. Og når den bliver større, så bliver vores rumfang større. Så det vil sige, jo mindre keglen er, når sidelængden er den samme, desto større bliver rumfanget. Nu vil vi prøve at lave en større cirkel her. Det vil stadig passe, og det gør det.